alle sammen. Vi vil lave en most likely to tag, og jeg har mine 2 veninder med. Maria. Sofie. Ja, og vi vil bare begynde. Okay. Og vi har fået en masse spørgsmål ind på Instagram, eller ikke spørgsmål, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men på at bruge det i offentligheden. Maria. Sofie. Ja. Okay, det næste spørgsmål, eller ikke spørgsmål, det næste ting, det er, hvem bøvser mest? Josefine. Bøvser hele tiden. Ja. Hvem er mærkeligst? Ja. What the fuck? Hun er virkelig mystisk, underlig. Mystico! Okay, det næste er, hvem er den mest flyttende? En streg nu. Sofie. Kom med det, Josef, man! Ej, okay. Hvem kunne finde på at synge i timerne? Jeg ved det ikke. Hvem skulle mest mennesker og drenge? Oh my god, den er sgu nem. Hvem kunne finde på at prøve det noget meget alvorligt? Sofie, du må mig. Okay, hvem kunne finde på at snyde i en prøve? Jeg har ikke gjort det et par gange, så... Ja. Hvem kunne finde på at stille sig op i Paradise Hotel? Ja, så. Josefine og Sofie. Det var som en rene paradiso. Yes, man. Hvem er mest moragtig? Jeg ved det sgu da. Det var mig selv. Jeg skulle da så selv. Hvorfor fanden er jeg moragtig? Du er ikke sådan en YOLO-type. Den er nem. Jeg tager alle sammen. Jeg køber sgu da ikke unødvendige ting. Ej, hun tænker faktisk over det, hun køber. Okay. Hvem er mest kold? Hvad? Du er helt syg. Hvem shopper mest? Det er til Sofie, det er helt klart. Ja. Ej. Hvem griner mest? Jeg synes Sofie. Det er mig, Josefine. Vi er bare sådan nogle funny mennesker. Maria er sjov. Hvem er allerbedst til at danse? Nej, der tager jeg fandme Josefine hvis det er. Maria er bedst nok. Hvem er bedst til at synge? Ingen af os. Der har jeg lyst til at Jeg tager mig selv. Jeg er pissegod til at synge. Ja, right, du kan lige lave det. Ej, har der mærke til? Nej, det var. Okay. Okay, hvem snakker mest? Det gør. Josefine. Jeg synes ikke, at du snakker om alt muligt. Okay, nogle gange så svarer folk mig heller ikke, når jeg snakker, for jeg snakker så meget. Ja. Den er sgu. Så er du helt væk. Skal du huske, hvad du selv har sagt?
Hvem har det sygeste grin? Og Sofie. Oh my god, jeg tror mig. Du er grinet. Hvem synger højest? Jesus of Suburbia. Woo! Ja, det er Sofie. Ja. Sofie, hun siger Sofie. ja, Sofie, hun er fandme sindssyg. Hun er sådan en sindssyg gangster. Hvem fangirler mest? Det er fandme nemt. Ja, det er fandme lidt. Det er Josefine. Jeg var skrevet Josefine. Green Day! Woo, baby! Hvem kunne finde på at glemme sin skoletaske? Den var fandme. Det har jeg gjort før. Hvem er mest generet? Ja, det er fandme lidt. Ja, jeg er meget generet. Altså, jeg er faktisk sjov i virkeligheden. Men der var på fremmøde, ikke? Så er jeg sådan helt kedelig. Hvem af jer kunne finde på at farve jeres hår i vilde farver? For eksempel lilla, grøn og... Josefine. Ja. Jeg har sgu haft grønt hår. Jeg har haft det. Ja, da hun var lille, så det sådan stort, der så det var alle mulige farver i. Jeg har faktisk lige fået sådan mørkelilla hår. Hvem har flest venner? Jeg har sgu ikke særlig mange venner, så... Jeg vælger Sofie. Hun savler og vinder. Jeg tror, hun har 100.000 eller et eller andet. Jeg har måske 15. Ej, okay. Ja, og mig. Hvem er den mest genkendte på de sociale medier? Josefine. Mig. Du vil vælge for det. Ja, fuck it. Det der festting-syge. Nå. Det der bitches go crazy. Det der Men ved de gode. festdagen før og så Nej! Altså, hvad kan jeg sige? Vil i dag syg i morgen, eller vil i går syg i dag? Kom for mig syg for meget sodavand. Så går sådan her. Ja, too much cold. Men det var så vores mig, eller most likely to take. Ja. Mm. Skud til de frække banditter derude. Ja. Men jeg håber, I kan lide min kanal, og jeg håber, I vil subscribe og like og kommentere. Så kommenter lige, hvad for nogle videoer jeg ellers skal lave. Og så det er X-Factor. Ja. Hej hej, adios. Vi ses.